Men I må endelig huske at like alle mine film ude på YouTube. Fordi så vil jeg blive rigtig meget glad, hvis I gør det, når I får tid til det. Og det er bare så I ved det, så nu ved I også det. At det vil gøre mig rigtig meget glad, hvis I gør det. Og det er bare så I ved det. Min mave, den knurrer hele tiden. Den er så irriterende. Og så går vi sådan der. For hende nemlig med mit dukkebarn, Michelle. Og det er bare så I ved det. Så nu ved I også det. Og er hun ikke bare sød, mit dukkebarn, Michelle? Mit dukkebarn, Michelle, har kommet til at smide sin røde strømper væk. Bare så I ved det. Så nu ved I også det.